I dag skal vi kigge på Speedpaint startersættet fra Army Painter. Det er en helt ny type maling, som de er begyndt at lave. Og de lover, at den laver base, shadow og highlight i et enkelt hug. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan de er at arbejde med. Men lad os da prøve at åbne pakken og se, hvad vi finder indeni. Der er lige en lille oversigt over farver og en manual til forskellige Army Painter produkter. Thank you. Jamen, velbekomme. Vi finder en stor pensel. Det er en Monster Brush. Jeg ved ikke, om den måske lige voldsom nok til at arbejde med i dag, men det er den, vi bruger, så vi giver det et hug. Så har vi selvfølgelig malingerne. Det er dropper bottles, så man kan med fordel bruge en palette ved siden af. Og I kan høre, at der er allerede puttet mixing balls i, så det, pigmenterne bliver blandet godt og grundigt, inden du skal bruge dem. Så jamen lad os bare komme i gang. Jeg har fået samlet og grundet en klassisk Savage Orc, så lad os starte med at give ham noget grøn hud. Ja, ligesom med contrast, så tænker jeg, det er vigtigt, at man sørger for at give egentlig en massiv lag, så der er noget maling, der ligesom kan få lov til at lave den her specielle effekt. Jeg gør mig også umage med ikke at male ind på de andre dele på figuren, fordi igen, den skal nok bruge det hvide til ligesom som lærer til at arbejde med, så hvis man laver alt for mange pletter udenfor, så tror jeg, det kommer til at give en dårlig effekt. Så skal man ind og ret igen med en ren hvid. Men fordi malingen er så tyndt flydende, så er den utrolig hurtig at smøre ud. Sådan sammenlignet med traditionel akrylmaling. Jeg har her på næsten ingen tid, har jeg allerede fået malet det ene ben. Så jeg er spændt på, hvor hurtigt det tørrer, hvor meget tid man ligesom har til at arbejde med det. Så det er jo som sagt, det er jo meget flydende, så det er spændende, hvornår man kan begynde at arbejde videre. Jeg vil helst ikke male op af noget, som allerede er vådt. Vi er bange for, at farven kommer til at mixe sammen. Hvilket man selvfølgelig også kan bruge til at lave nogle interessante effekter. Men lige nu er det ikke det, jeg ønsker. Det gik meget snilt, så videre med overkroppen. Det gode ved, at det er så flydende også, at det er egentlig nemt at ligesom lægge penslen op ad. For eksempel sådan et bælte, han har der på ryggen. Klat, der kom på der, så skal man lige køre det op af armen her. Den her er jeg nødt til lige at være forsigtig, så jeg ikke skal til at rette en hel masse, det gider jeg ikke til. Speedpaint, det skal gå hurtigt, men det skal stadig ikke være ordentligt. Jeg var egentlig lidt bange for, om den her pensel den var for stor, men den er faktisk rigtig fint til at fylde alle de her store flader ud. Men det er også klassisk maleråd til sådan en figurmaling her. Du skal egentlig ikke bruge den mindste pensel, du kan komme afsted med. Du skal egentlig altid bruge den største pensel, du kan komme afsted med. Jeg synes også, det ser ud til, at benet dernede faktisk allerede er ved at være ret tørre. Så det kan godt være, at det faktisk tør hurtigere, end jeg lige havde troet. Det kan selvfølgelig både kan være en fordel og en ulempe. Men hvis jeg bare vil have malet min figur snel, så er det en stor fordel.
lidt svært at komme til at nå den bag ved skjoldet. Ikke skjolder, men skjoldet. Men altså det gode er jo, at hvis penslen har svært ved at nå, så har øjet det også. Penslen har heldigvis en rigtig fin spids, så det er sådan set også nemt nok at male detaljerne. Male ind i øjnene. Dem vil jeg gerne bare lige smide en rød plat maling ind i senere. De er godt nok små. Nu er det en rigtig fin orkgrøn farve. Kunne jeg ikke have valgt meget bedre. Lige den her mellem knoglerne. Sådan. Jamen det var jo sådan set alt det grønne på orken. Den så meget mørk ud på paletten, men den ligger så faktisk sådan en rigtig fin knoglefarve. Eller i hvert fald sådan lidt dirty knogle. Lige nu der maler jeg bare hen over alle de der små stropper og ting, der sidder. Jeg tænker, at de får et lag brun senere. Jeg tror nemlig godt, det her det kan, man kan godt dække oven på andre farver, for ligesom at bygge mørkere og mørkere op. Jeg ser allerede nu, her hvor jeg maler helt tæt op af orkens hånd, det smitter ikke engang. Smidt en gang ned, det er allerede tørt nok til, at jeg godt kan male tæt opad. Og der er også en lille knogle her på ryggen. Det tager vi også lige med, nu vi er i gang. Det gør faktisk ikke så meget, at jeg kommer til at male knogle ud på huden, fordi den er en lysere farve. Jeg tror, det er værre, hvis man kommer til at male en mørk farve ind over en lys. Lige en lille tand her på siden. Yes. Og så selvfølgelig alle knoglerne på hans brystkasse, rustning ting. Jeg kommer til at putte lidt grøn op på de her knogler. Det bare lære at leve med. Jeg tror også, vi giver hans tænder knoglefarve der. Rigtig nice and dirty orktænder. Ja, yeah. Perfekt. Lad os prøve at male noget af læderet også. En meget varm læderfarve. Så næsten helt over i orange-rød. Ja, det her skjold, det er godt nok helt forværdeligt at nå ind til. Ja, det gør faktisk overhovedet ikke noget, at man maler lige en lille bitte smule ud over. Fordi så laver man ligesom lige sådan en mørk kant der. Der lige hjælper med at definere formerne en lille smule mere. Så små snore hernede, de får også lige med læderfarven. Jeg er ikke helt sikker på, at det var helt tørt alt sammen, men det ser ud til at gå meget godt alligevel. Så bæltet, eller lændeklædet her, maler vi også læderbrun, men jeg tror, jeg prøver at give skællene lidt anderledes farve. Du går sådan lige lidt ind, og så prøver vi, at vi kan lave sådan lidt en glidende overgang. Det er lidt et eksperiment, så må vi se, hvordan det går.
den er også med maling. Man skal bare eksperimentere en gang imellem. Nogle så opdager man et eller andet nyt og spændende. Den Fire Giant Orange. Den ser også meget mørk ud på paletten, men det har vi jo fundet ud af, det skal man ikke lige skal man ikke lade sig narre af. Okay, den går faktisk rigtig fint i spænd med vores læderfarve her. Det bliver sådan et meget naturligt blend her. Til at være lidt forsigtig. Hvis jeg maler alt for meget udenfor, så kommer det til at se tjusket ud. Og det bliver lidt svært at rette op, fordi så skal jeg til at male benfarven op med noget lys igen. Så stille og roligt. Ja, det er lige det, der aldrig nogen, der ser. Nå. Lad os prøve at male nogle af de her flintesten, han har smidt på sig. Der er en her, der hedder Gravelord Grey. Så det er ikke helt en sort, en mørk grå antager. Okay, den kommer meget lysere på, end jeg lige havde troet. Det er sådan set fint nok til, når det er sådan noget flintesten, jeg gerne vil have det til at ligne. Tyk lag der, så begynder at ligne noget. Ja, hold op. Så tager vi også lige den på skulderen der. Ja, skulle vi også bare give ham sort hår, nu vi er i gang. Se, hvordan farven lægger sig ind i eller fordybningerne. Jeg går nok, jeg er først og fremmest imponeret over, at der er nærmest ingen ventetider. Altså, jeg har ikke holdt pause på noget tidspunkt, mens jeg maler ham her. Lad os se, om jeg også kan få lidt rød ind i øjnene på ham. Blood red. Klassisk. Så mangler vi sådan set bare alle neglene og jorden. Jeg tror faktisk bare, at neglene de får også lov til at være bonefarve. Der var altså ikke at male grøn ind på dem. Det var sådan et sted, jeg nok ikke skulle have tjusket. Men det gjorde jeg. Så giver lige neglene lige et ekstra lag, for at komme sådan lidt mere gustende. Ja, det går godt nok hurtigt. Sådan en grus tekstur her kan godt være lidt træ at male med traditionel maling. Men fordi speedpaint her er så flydende, så ligger det sig bare automatisk ned i alle de små krummelurer. Jamen, der er ikke så meget at diskutere. Hvis man skal have malet en masse figurer hurtigt, så er det her i hvert fald en rigtig god måde at få det gjort. Ja, skal vi ikke lige male kanten på basen også? Det er næsten ikke til at holde ud og se på den der hvide kant.